Det er en fejl. Jeg er et helt normalt menneske. Jeg skal ikke være her. Jeg er rask. Jeg er ikke sindssyg. Nej, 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 det var! Ellen. Helt sikkert Ellen. Jeg må ikke glemme Karen. Og Daniel. Og lille Karen. Og min mor. Jeg har lavet en liste over alle dem, som jeg skal tage mig bedre af, når jeg kommer ud. Men I bliver nødt til at lukke mig ud nu, fordi så kan jeg ikke komme hjem til dem, og jeg kan virkelig ikke spilde mere tid herinde nu. Så I bliver nødt til at lukke mig ud nu. Daniel? Daniel? Hallo? Jeg ved, hvordan vi kommer ud for fanden, Daniel. Jeg ved det nu. Nej! Hvorfor vil du overhovedet ud? Nu er vi to, så kan vi godt, ikke? Jeg afleder deres opmærksomhed. Og så står du klar, og så slår du dem ned. Kom og luk mig ud! Kom nu! Kom og tag mig! Daniel, din forræder! Daniel! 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 Jeg har fået det! Daniel! Jeg ved, hvordan vi kommer ud! Daniel! Forbandet svin! Svin! Jeg har fået en idé, Daniel. Og den her gang kan du ikke løbe fra det. Vi skal derop, og du skal give mig en hestesko. Ja, kommer nu! Fuck,